Hvad så der? Det er Rotten her, og i går skete der simpelthen noget, at I kan simpelthen få Night Shark gratis, og I kan få Revolter gratis. Derfor har jeg simpelthen været så smart at købe 5 Revolters og 21 Night Sharks. Og de to tænker jeg, at vi skal tune. Lækker bil. You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. Jeg har Night Shark, og jeg har en Revolver. Lad os bare tage den der. Og vi står lige ved sådan en tuneshop også. Bum bum bum. Og jeg gider ikke, jeg laver kun visuelle opgraderinger, eftersom jeg kun har 500.000. Det var den havde godt nok en eller anden farve. Det var tæt på. What miracle did you want me to perform? Der er der sådan intet man kan lave på den her. Intet. Yes. Jamen, vi kan da prøve. Skal vi have et kammer? Okay. Vi finder lige nogle fede farver til dem. Shrimp color. Så der plejer den her. Den plejer at være meget lækker. Oh. Primal color. Classic. Jeg tænker, at den skal være sort. Ja, nej. Den her Black Steel, den skal også lækker. Skal vi se. Ja, skal den bare være det samme? Jesus, kom nu. Jeg har ikke hele dagen til det her, vel? Eller? Måske har vi. Det tager kun lige sin tid der. Jesus. Nej, kom ind. Jeg klipper ud til, at vi har købt. Så fik vi da købt den. Og så wheels, og jeg tænker lige, at vi laver vinduer. Det her det ser faktisk ret lækkert ud. Det med, at du godt kan kigge ind til de lækre ting. Nå, hjul. Det skal være nogle high-end. Ej, ikke sådan der. Så de der hjul, der sidder på allerede, de... jamen, de skal bare være nogle dyre, nogle... Har vi ikke nogen fede fælge? Ja, dem her de passer ret godt. Nu tager vi. Så laver vi dem. Alloy. Eller Black Steel. Tag design. Skal det have det der på? Fint nok. Vi gør også lidt bulletproof. Tag smoke. Fuck det. Jamen det her, det var den bil, og så får vi fat på min Night Shark. Altså. Jeg får fat på én Night Shark. Jesus. Kan vi ikke lige kaboom den? Damn, og så får vi fat på Mechanic og en Night Shark. Kommer måske en video med Night Shark, hvor jeg laver et review. Okay, vi skal bare tage den der Night Shark. Jeg spoler frem til, at den er klar. Jamen, der var lige en, der prøvede at skyde mig, så jeg gik lige putty mode, så nu bliver vi nødt til at ringe ham op igen. Så dejligt. Simpelthen dejligt. I'm on the clock.
o'clock. What you want? Some wheels? Facility in the line. I'll bring it to you. I'll bring it to you. Nej, den blev faktisk ret fed, den her. Jeg synes bare godt, den kunne have haft nogle flere customization options. Sådan der. En rød nightshirt, kan jeg sige, jeg købte mig. Det er også helt okay. Jeg har det ikke særlig godt i dag. Here for the magic touch. Tænker heller ikke, vi vil have. Tænker det første, vi gør, det er at ændre farverne. En fed farve til orange. Sort. Men spørgsmålet er, om det så skal mat. Det gør vi. Den har allerede orange, og det er faktisk fint nok, det skinner. Okay, ja, så var der sådan noget her bodywork. Det her, det er fedt. Ballplates. Det er hip-protectors. Det var det, altså. Okay, på lige. Der. Ja, det er så. Indian hood, grill, hood. Kan vi ikke få en hel? Ej, det der ligger bare grimt. Det er da fedt. Og så gør vi sådan her grill. Det skal også være orange. Men i hvert fald... det her er faktisk fedt. Eller hvad? Det her gitter, det passer på den måde til det der. Så hvis vi tager det der på tværs. Now that's a custom job. Så der er sadel suspension. Suspension, den skal bare ned, fordi så kører den bedre. Der er ikke windows eller hvad. Jamen. Vi skal have en offroad stock. Det er en rosa bil, så. Vi tager bare de her. De er faktisk ret fede. Wheel color. De skal bare være orange. Og det er den her orange. Så vi tager design. Så tager custom. Og de er allerede bulletproof. Jamen. Så har vi simpelthen fået lavet vores nightshark. Og altså, nightshark, det var helt klart den bil, der fede. Sådan. Den der BMW. Så er fede. Den her er fed. Jeg vil sige mange tak, fordi I så med på den her video, og vi ses igen en anden gang. Hej.